Det skriver Martinus faktisk en hel del om. Jeg vil jo sige, at i første omgang, så er Martinus kosmologi, Martinus åndsvidenskab, det er en morallærer. Altså det, Martinus ønsker med sin skriveri, det er at bidrage til skabelsen af en varig fred på jorden. Og det vil sige altså, at han vil prøve på at skille mellem, hvad er godt og ondt, hvad er rigtigt og forkert, hvad er kærligt og hvad er ukærligt. Og Martinus mente jo altså, at sådanne personer som Buddha og Jesus, de var moralske genier. Så det er jo ikke så at sige hovedpunktet på en måde, at det skal være en sundhedslære. Det er altså, at det er en kærlighedslære. Og i Bibelen, der lærer man jo så, at man skal elske sin næste. Men det interessante, det er, at Martinus, han udvider næste begrebet. Man kan også spørge, hvem er min næste? Og jøderne opfattede det vel som de andre jøder. Jeg husker den her historie fra Bibelen med den barmhjertige samaritan. Han hjælper en mand, der ligger og får ulykket i vejgrøften. Og det var åbenbart sådan en sensation, at det kom med i Bibelen, kom med i avisen, at man har hjulpet en fra en anden. Men de fleste i dag kan vi godt gå med til, at næste kærlighed må omfatte, at man skal elske alle mennesker. Vi har jo menneskerettighedserklæring osv. Men Martinus går et skridt videre og mener også, at jamen, dyrene, det skal man også have levende væsener. De er lidt yngre brødre i udviklingen. Så Martinus mener, at næste kærlighedsbud, dyrene er også vores næste. Vi skulle også elske dyrene. Og blandt andet derfor anbefaler Martinus også, at vi bliver vegetar, så vi ikke skal slagte dyrene. Og Martinus' åndsvidenskab, det er faktisk en skæbnevidenskab. Selv er jeg uddannet kemiker og har andet bind og tredje bind af livets bog. Det hedder kosmisk kemi, så det nogen spørger man nogle gange, når jeg er ingeniør, om det ikke er en hindring for at forstå Martinus' analyse eller kunne acceptere det, men tværtimod. Og netop fordi jeg ved, at alle kemikalier reagerer lovbundet, så synes jeg, det lød logisk med kosmisk kemi, at der også findes love for, hvordan vi bruger energierne i vores mentalitet, i vores psyke. Og så siger Martinus så, altså, at vi danner skæbne i vores relation til vores medmennesker. Men vi danner også skæbne i relation eller i forhold til vores dyr. Og så har han så et tredje, vi danner også skæbne i forhold til vores mikrokosmos, altså vores mikrovæsener, vores organer og celler og molekyler. Det er jo der, du kommer ind det der med spørgsmålet om sundheden. Ikke? Men det er mennesker, de er meget gode, rare og kærlige ved andre mennesker. De er meget gode og kærlige ved dyrene, og de er vegetar og så videre. Men alligevel, så er de syge, ulykkelige, deprimerede. Der mener Martinus, jamen det er så fordi, de har overset et tredje område, at man skal også være god og kærlig over for sine mikroindivider. Så man må sige, Martinus har virkelig udvidet næste begrebet meget. Han mener også, at jordkloden er et levende væsen. Så det vil sige, at vi skal også elske jordkloden og leve grønt og økologisk og undgå at bruge giftstoffer. Men jorden er jo meget større end os. Så det er alligevel begrænset, hvor stor skade vi kan gøre der. Men jeg har jo virkelig magt over mine organer og celler, så der har jeg et meget stort ansvar. Så på den måde så hører sundhedsaspektet også med til morallæren, at jeg skal elske mine organer og mine celler osv. Og der har Martinus jo så altså det synspunkt, at man kan ødelægge sin sundhed af mere eller mindre fysiske vej. Man kan altså indtage giftstoffer, nikotin og alkohol og narkotiske stoffer. Det er jo fysiske stoffer, man indtager, og det er meget ødelæggende på helbredet og sundheden. Og Martinus er også inde på, at kødspisning er usundt. Lige da Martinus har skrevet livsbog, Benit, gik han i gang med at skrive to bøger. Den ene hed Den ideelle føde, og den anden hed Bisættelse. Og det handler om kærlighed til mikrokosmos. Og der forklarer han jo så altså også, at der er to uheldige aspekter ved kødspisning. Og det ene det er altså, at det ikke er godt for vores sundhed. Kød er godt for tiger og løver og katter og hunde, som er rovdyr. Men vi er kommet på så højt udviklingstrin og fået så fine vibrationer, så det er i virkeligheden ikke sundt for menneskene at spise kød. Men derudover, så mener Martinus også, at det giver en skæbnelov eller en karmalov, at når vi er med til at slagte så mange dyr, de oplever det som en ulykke, at de bliver dræbt. Og så mener Martinus også, at man kan risikere at blive dræbt i ulykke eller i krig, hvis man er kødspiser. Han mener i hvert fald, hvis man vil have beskyttelse mod dødsulykker, eller ulykker i al almindelighed, så gælder det om at blive vegetar. Det kan man sige, det er sådan den mest fysiske side. Men for Martinus at se, så er den vigtigste side faktisk den mentale side. Og jeg har sådan nogle koncentrerede Martinus-udsagn, og det ene af de udsagn, det er, at al sygdom skyldes fejltænkning. Det skyldes kortslutninger i tankerne. Og et andet sted siger han så også, al sygdom skyldes mangel på kærlighed. Det lyder lidt mærkeligt, men netop når han siger, at dyrene og vores organer selv er også levende væsener, så skyldes det jo også mangel til disse mikrovæsener. Og han er også sådan et, det var fra en disposition, et fønord, som er kommet med i
en ny symbolbog. Martinus har efterladt sig nogle symboler, nogle manuskripter og nogle båndoptagelser, og på basis af det er der lige udkommet her i 2012 en ny symbolbog, den femte symbolbog. Og der er 33 symboler, og den handler faktisk udelukkende om sygdom og helbredelse i kosmisk belysning. Og på side 2, lige der på bagsiden af titelbladet, er der et lille fyndord, hvor Martinus siger, den største lægedom er sand næste kærlighed, er sand kristendom eller næste kærlighed. Og det vil jo så sige, hvad har kristendom med sundhed at gøre? Det har noget med det at gøre, når man udvider næste begreb til også at omfatte celler og organer og molekyler, ikke sandt? Så hvis man virkelig elsker dem. Men der mener Martinus altså, at vores tanker har forskellige bølgelængder. Det tror jeg også, naturvidenskaben er med på. De har jo ligefrem, de laver jo med elektroder på hjernen, og så er der alfa-bølge og beta-bølge, eller gamma-delta, altså forskellige frekvenser. Og så det er jo en videnskabelig kendskærning, at de forskellige tanker, de har forskellige bølgelængder. Men ligesom et menneske har jo også en bestemt aura, en bestemt bølgelængde, så har hvert organ også en bestemt bølgelængde, eller hver celle. Men det vil så sige, at når vi nu er i den her elektromagnetiske verden, organerne har forskellige bølgelængder, og tankerne har forskellige bølgelængder, så kommer det altså til, at forskellige tanker, altså en bestemt tanke virker ind på et bestemt organ. Så derfor mener Martinus altså, at specifikke tankefejl giver specifikke sygdomme. Tankefejl af den og den type giver mavesygdomme, tankefejl af den og den type giver hjertesygdomme og lungesygdomme. Martinus har ikke lavet et detaljeret sygdomskatalog, men han viser principperne og viser så faktisk altså, at grunden til sygdom, det er altså fejltænkning. Han går ikke sådan i detaljer, men altså sådan typiske negative tanker, det kan jo være, at man føler sig som et offer, man føler sig uretfærdigt behandlet, man lider af martyrtænkning, man er skuffet, man er bitter, man er ærgerlig, og man har meget vrede, som vender indad osv. Det mener Martinus, det kan altså typisk være noget, der kan være med til at fremkalde kræft, fordi man altså har så meget vrede og bitterhed og utilfredshed, der vender indad. Men det kan også godt være, at man er meget kolerisk og vred og hissig og aggressiv, altså sådan lidt mere eksplosiv mentalt set. Det mener Martinus helt afgjort, at det kan skabe mange sygdomme i lungeregionen og i hjerteregionen, altså det kan skabe hjertefejl. Han skrev ikke så meget om de specifikke sygdomme, men faktisk i sit hovedværk Livets Bog, bind 2, skriver han om netop dette, at det der voldsomme temperament, det kan være med til at skabe hjertesygdomme. Så på den måde så har Martinus altså i hvert fald principielt forklaret, hvordan alle disse sygdomme. Og så arbejder Martinus jo altså med, at vi alle sammen er evige væsener. Vi har et evighedslegeme, og vi træner og øver og lever på forskellige måder, og alle de evner og anlæg, vi optræner, går ikke tabt, når den fysiske krop går under, men de bliver derimod lagret i dette evighedslegeme og kan så videreføres til kommende liv. Men det vil så også sige, at vores sundhedstilstand kan overføres til kommende liv. Og hvis man har levet meget usundt i et liv, så kan man risikere altså at blive født syg i et kommende liv. I dag taler man jo om livsstilsstønder. Jeg tror, man har 5, ikke sandt? Det er jo altså hvis man drikker meget alkohol, hvis man ryger, hvis man spiser fed mad, hvis man spiser meget sukker og søde sager, og det femte, hvis man ikke motionerer. Så er det næsten sikkert, at man i løbet af det her liv får diabetes 2, altså gammelmands sukkersyge, eller at man får hjertekarsygdomme. Der kan vi jo se, at en livsstilssynd, altså en vane, kan i løbet af et liv skabe en sygdom. Men Martinus mener så, at vi har også nogle talentkerner, nogle evner for organskabelse. Og hvis man ødelægger et organ ved en livsstilssygdom, så kan man også ødelægge talentkernen for skabelse af nye sunde organer. Så Martinus mener kort og godt, selvom det måske er uforståeligt for mange, der ikke er vant til reinkarnationstanken, at hvis et barn bliver født med en sygdom, alle medfødte sygdomme skyldes livsstilssynder i tidligere liv. Så det vil så sige, at man tager sin sundhedstilstand med sig fra liv til liv. Og der husker jeg tydeligt, at jeg allerede som 15-16-årig læste Den Ideelle Føde, og der var man jo ved at prøve på at drikke øl og snaps og ryge lidt osv. Og det gjorde umådeligt stort indtryk på mig, dette, at ja, det kan jo godt være, at jeg kunne blive lidt syg i det her liv, men jeg vil virkelig gerne føde som en lille, frisk, kæk dreng i næste liv. Så dette flerlivsperspektiv på sundheden gjorde et meget stort indtryk på mig. Og det, der er det svære ved det, det er jo det her med, at man kan have en vane. Så kan man ikke mærke forskellen fra dag til dag. Altså, jeg mener, hvis man ryger hver dag, kan man ikke mærke, at man bliver dårligere fra hver dag, eller hvis man drikker alkohol hver dag. Men i det lange løb, så har det altså. Men det er jo så mere fysisk. Man siger jo også,
det med Jeppe på bjerget. Man siger nok, at Jeppe drikker, men hvorfor drikker han? Så det vil jeg også sige bag narkotika og alle de her stofmisbrug osv., ligger der jo også noget psykisk. Men helt generelt, så er det jo så altså tankerne, der står for sundhedstilstanden. Nå, men hvis han ikke har snakket om alle detaljerne, hvad skal man så gøre for at blive sund og rask? Og der mener Martinus så altså, at det helt vigtige, det er, at man har tanker af glæde og tilfredshed. Og altså, at man er taknemmelig og glad for livet. Og så er der mange, der synes, det er da absurd teater, fordi jeg har så mange smerter og så mange lidelser, det er så meget ubehageligt. Men med sine kosmiske analyser viser Martinus, at vi lærer noget af smerten og ubehaget. Og det er altså, at vi har gjort nogle fejl, som har fremkaldt ubehaget. Og når vi så får lov til at opleve virkninger, kan vi efterhånden begynde at tage afstand fra og gøre det, som har fremkaldt de her fejl, ikke sandt? Og så kan man faktisk begynde at være glad og taknemmelig for, at man kan få lov til at opleve konsekvenserne af sine egne handlinger. For når man får lov til at opleve virkningerne af sine egne handlinger, så har man mulighed for at justere sine handlinger, ikke sandt? Og det bliver så altså typisk altså tanker af glæde og tilfredshed og taknemmelighed. Det giver altså den mest strålende og den bedste sundhed. Og Martinus mener jo så også, at vi udvikler os frem imod at blive kristusvæsener. Og Jesus, han kunne jo helbrede andre mennesker af mirakuløs vej, så at sige. Og sådan vil vi faktisk også selv kunne helbrede os selv, og altså også skabe en strålende sundhed og sygdom. Så alfa og omega for al sundhed og velvære, det er faktisk glæde og taknemmelighed over for livet.